Nu skal I prøve at se. Vi har sat et spil Memoir 44 op her. Og to redaktionsmedlemmer, de står lige og er ved at tage et godt slag. Memoir, det er et hurtigt og lille strategispil, hvor man spiller en træfning, altså to troppe, to hære over for hinanden. Så det vi har, selvom det måske ser lidt rodet ud her på brættet, det er en enhed. En enhed fylder et felt på brættet. Så her, der har vi en enhed af franske modstandsfolk, og den her bunke af tyske kampvogne, det er rent faktisk én enhed. Man skal lidt se det som, at de kan tåle at blive ramt fire gange, sådan en enhed. Så de her to mænd, der står her, der har stået tre en gang, og de kan altså tåle at blive ramt to gange mere, så er den enhed ikke længere. Men det, man gør i Memoir, nu kommer jeg lige her på siden og kigger, det er i virkeligheden, at man har nogle kommandokort, kan man vel godt kalde dem, hvis man sådan skal oversætte det til dansk. Og de her kort, de fortæller en, hvad man kan stille op. Det, der egentlig er essensen i spillet, det er, at man ikke frit vælger på hele spillet, hvem man gerne vil flytte med, eller hvem man gerne vil skyde med. Det her præcise kort gør altså, at man kan give en ordre til en enhed på den venstre flanke. Og hvis vi kigger tilbage på kortet, så vil vi kunne se, at der er to pæne røde markeringer, der deler brættet op i tre lige store stykker. Altså venstre stykke, midterstykket og højre stykke. Og afhængig af, hvad for nogle kort man så bruger, kan så påvirke forskellige enheder forskellige steder på brættet. Nogle gange flere enheder i en sektion, andre gange flere sektioner, men færre enheder. Der findes også nogle strategikort, som er noget helt andet. Altså her I får hjælp for noget flystøtte eller sådan noget. Så man skiftes til at tage en tur, spiller et af de her kort og kommanderer så sine folk ude på slagmarken. Og jeg kunne måske godt tænke mig lige at se jer lave et terningrul, så vi lige kan få den del med. Vil I ikke bare prøve at spille lidt videre? Jeg spiller det igen. Jeg giver command 4, tror jeg, infantry enheder, som lige graves ned med sandsækken. Tyskerne, de stikker sandsækkene op. Og det er ifølge kortets tekst fire enheder, som tyskeren han kan... Jeg tænker, vi skal lige prøve at se, hvordan det ser ud, når tropperne her, de skyder efter hinanden. Så franskmændene har lige spillet et kort, der hedder... Attack. Issue an order to three units in the center. Så den franske spiller, han peger først de tre enheder ud, som han vil gøre brug af. Og så kommer der et terningrul for skuddene. Man må rykke og skyde, eller rykke to gange, hvis man ikke har i sinde at angribe. Når ens handling den er slut, så trækker man nyt kort, så man hele tiden har det antal kort, som man har fået sådan fra spillets start. Grundlæggende så er kamp i virkeligheden, at man tæller, hvor langt der er mellem to enheder. Så en infanterienhed, der skal skyde på en anden, ruller en terning, og de forskellige terningresultater afgør så, hvem bliver ligesom ramt af det, eller hvem bliver påvirket af det. Så eftersom der er flest terningsider, der viser en lille mand, så kan vi altså konkludere, at det er lettere at skyde infanteri, end for eksempel at skyde panser. Så man skal rulle sådan en her for at slå en kampvogn ihjel ud af spillet. Du skal have den der kampvogns bunke ud over. Den her terning, den får folk til at trække sig tilbage, og der er en granatterning, som rammer lige godt, om det er infanteri, eller om det er panser. Kampvognene, de skyder tre felter, og skyder med tre terninger styrke. Det er lige så rødt. Ja. De skal udraderes, de to der, kan jeg se. Så når kampvognen slår det her, så er der to mand, der dør.
og det var der slet ikke tilbage i gruppen, han havde. Det var der desværre. Det var der lige præcis tilbage i den der gruppe. Når man rydder en hel enhed, så får man i det her scenarie, det kan vist variere lidt fra scenarie til scenarie, men i det her scenarie, der får man en medalje. Når man slår en hel enhed ud, altså ikke bare slår en mand ihjel, men man rydder en hel brik, eller en hel enhed. Jeg har kun fire, så det bliver det. Og man kæmper i det her scenarie om at komme op på at få fire. Så det er sådan lidt hurtigt kig på Memoir 44. Et super nemt, kan vi sige, lille spil. Det er ikke fordi kassen er lille, eller der ikke er mange brikker i kassen. Men det er ukompliceret, og man kan virkelig bare kigge på brættet og se, hvad det er, der foregår. Du tog tjernen fra? Vi anbefaler det herfra. Nej.